Et af de mest googlede spørgsmål angående malere, det er, hvad koster det kvadratmeterne at få malet? Og jeg kan sige dig, hvis du vil have malet 2 gange på en væg på 1 kvadratmeter alene, så koster det 85,5 per kvadratmeter at få malet. Men det kan du ikke bruge til en skid. Så tillykke med den pris. Nu har du den, men du kan ikke bruge det til noget. Det du skal tage højde for, når du skal have et tilbud, det er, hvor stor opgave er det. Hvis du skal have lavet en kæmpe herskabslejlighed på 200 kvadratmeter, så koster det jo ikke 85 kroner at få malet 1 kvadratmeter. Skal du have lavet verdens mindste studiebolig, jamen så koster det heller ikke 85 kroner kvadratmeter. Men hvis du skal have lavet en lejlighed, en treværelses lejlighed, så er der en lille regel her, du kan gøre, og konkurrenterne I kan lytte med, hvis I vil slå mig i pris. Man kan tage gulvarealet. Har du 100 kvadratmeter gulv, så ganger du det med 3,6. Så har du i gennemsnit et loftareal og et vægareal. I gennemsnit, og det er en tommelfingerregel. Så kommer du frem til et eller andet beløb. Det hedder, i det her tilfælde, fordi det var 100 kvadratmeter, så hedder det 360 kvadratmeter. De 360 kvadratmeter ganger du med x. Der kommer x'et ind, 85,5 kroner kvadratmeteren er tommelfingerreglen. Så en 100 kvadratmeter er en stor lejlighed, malet af lofter og vægge 2 gange, afdækning af gulvet, uden træværk, uden radiator, uden noget, uden farver. En gennemsnitpris på 85,5 kvadratmeter, og det er gennemsnitprisen i 1. oktober 2023. Men noget du kan gøre, der er smartere, det er at gå ind og udfylde min kontaktformular, eller ringe til os, få en snak om, hvad det er. Vi kan lave et konkret tilbud til dig, som vi så sender på mail, og så er du fri for at spekulere over, hvad en kvadratmeter koster. Så 52 72 52 72.